Velkommen til Fysioflow. Vi skal lave cirka 3 kvarters træning i dag, hvor vi starter med noget opvarmning, og så laver vi Fysioflow-øvelserne, og så afslutter vi med noget afspænding til sidst. Du skal bruge en træningsmåtte eller et tæppe til at lave øvelserne på. Og så have eventuelt en pude eller et tæppe i nærheden, som du kan trække ind under knæene, når vi laver de knæstående øvelser. Og så er det en god idé til den afsluttende afspænding at have nogle varme sokker klar, eller i nærheden, og eventuelt et tæppe eller en trøje, du kan tage over dig. Har du brug for en pause undervejs, så sæt videoen på pause og gør det, du har brug for. Så lad os lige så stille gå i gang. Og nu håber jeg, I kan høre mig, når jeg stiller mig helt over på måtten. Ja, vi starter stående. Og start med at komme ind og stille dig sådan nogenlunde hoftebreddes afstand imellem fødderne. Og så lige løft tæerne fri for underlagets bredde. Og så sæt dem ned igen. Og gør det lige et par gange eventuelt. Og sænk dem ned igen. Og det sidste gang, løft tæerne fri. Spred dem så hver tå på sin egen plads. Og sænk dem ned igen. Og så lige løft hælen en lille smule fra underlaget, og så duk den ned, som står og studse hælene ned. Og land. Og få en fornemmelse af, at du landede på hele foden. Og både på højre og venstre. Det gør ikke så meget, hvis der er sådan en vægtforskydning til den ene og den anden side, eller på forfoden eller på hælen. Bare bliv bevidst om, hvordan det er. Og så er det sådan, det er lige i dag. Og så flytter opmærksomheden op til dine knæ og fornemme spændinger omkring knæet og lårene. Og så lige så stille løsne op i knæene og stå her og bounce lidt fra op og ned. Og læg mærke til din vejrtrækning. Og lige så stille lad bevægelsen gå i stå. Og kom ind og lande der, hvor du synes, du står godt og stabilt. Og så skal vi lige varme lidt op omkring rygsøjlen, så vi gør det, at vi sådan laver en rotation, som egentlig starter inden fra midten af kroppen, eller kroppens centrum, og så forplanter sig ud, og armene de følger bare med. Du kan forestille dig, at det er sådan lange, tykke tove, der bare følger med, eller spaghettiarme, hvis det er et billede, der giver mening for dig. Bare en lille smule i knæene, mens du laver den her rotation, så du ikke kommer til at vride på sådan en strak knæ. Og så kan du gradvist lade bevægelsen lidt større. Og igen bare lade armene følge med. Og fornemme, hvor stor bevægelse du lige kan lave lige nu, og det kan være, at det forandrer sig lidt, som vi arbejder os lidt ind i øvelsen her. Og lige så stille, så lad bevægelsen gå i stå og lande inde på midten. Og så flytter opmærksomheden op til skuldrene. Og så starter vi med først at føre den ene skulder lidt frem, op, tilbage og ned, og så den anden. Så vi på den måde laver sådan en asymmetrisk bevægelse. Og lav gerne bevægelsen sådan, at din overkrop også får noget rotation. Og så kan vi udvide bevægelsen, så der kommer lidt mere arme på. Så det er ligesom om, at det er albuerne, der fører an i bevægelsen. Og så kan vi lade hele armen komme på, som om vi er ude i en lækker swimmingpool og laver sådan nogle rygkrøl lignende øvelser. Og så gør bevægelsen mindre igen. Lad albuen være den styrende, eller den førende del af bevægelsen. Og til sidst ende med, at det igen bare er skuldrene, og armene bare hænger ned langs siden af kroppen. Godt.
Og så lige afslutte med at køre begge skuldre op, tilbage og ned. Og så op til nakken, og der starter vi bare med sådan stille og roligt i flydende bevægelse. Kig fra den ene side til den anden. Og igen, du skal ikke tænke på, at du skal forsere og presse noget igennem. Hvis der er noget, der virker en lille smule ømt eller låst, så lad være at tænke, at du skal igennem det. Men bare tillad, at det er der. Måske du undervejs kan få en fornemmelse af, at det ændrer sig. En sidste gang til hver side, og så slutter vi med at kigge frem. Så hælder du vand ud af det ene øre. Lad hagen komme ned mod brystet og ruller over, så du ender med at hælde vand ud af det andet øre. Og så tilbage igen. Hagen mod brystet. Skiftevis til den ene side og den anden side. Og det kan være, at du oplever, at det knager og brager lidt inden fra nakken. Eller det kan være, at der er sådan et særligt sted, hvor det føles en lille smule mere stivt i musklerne. Det kan også være, at du mærker, at den her bevægelse, den skal du ikke lave med din nakke. Og sådan er det jo hele vejen igennem programmet. Hvis du har oplevelsen af, at den øvelse, som jeg introducerer, den ikke føles rigtig for din krop, eller du ved, at det ikke er godt for dig, så spring øvelsen over. Tag en pause, og så kom på med igen i programmet, når vi skifter til næste øvelse, hvor du kan være med. Godt, en gang mere til hver side. Og så slutter vi med hagen nede på brystet. Og så ruller vi den fremover en foroverbøjning, virvel for virvel. Kommer ned, bøjer en lille smule i knæene her. Og kommer ned og hænger, og når du er helt nede, hvor du synes, du kan være, så ruller du op igen, og det kan du gøre på en indånding. Så du tager indånding hele vejen op, og så kommer op og står på udånding, sænker skuldrene væk fra ørerne og placerer hovedet oven på rygsøjlen. Den tager vi 2 gange mere. Hagen mod brystet. Rulle ned, virvel for virvel. I dit eget tempo. Her kan du arbejde med, at du udånder, når du folder forover. Og så indånd på vejen op. Virvel for virvel kommer op og står, og når du kommer helt op, så udånd, mens du sænker skuldrene væk fra ørerne og placerer hovedet om på rygsøjlen. En sidste gang. Kom i foroverbøjning. Og lige så stille op igen, mens du trækker luften ned i lungerne og slutter i stående. Kom en lille smule mere ud i bredstående. Og så laver vi sådan en, hvor vi løfter den ene arm op, og så laver vi en sidebøjning. Det gør vi et par gange, og så skifter vi til den anden side, og du kan altid justere fødderne undervejs, hvis du mærker, at du har brug for lidt mere eller lidt mindre afstand. Og så når vi skal over til den anden side, så gør vi det, at vi simpelthen lader overkroppen falde ned i en foroverbøjning, ruller over, skifter, så det er modsat arm, der nu er øverst, og strækker den over til modsat side. Og læg mærke til her, om overarmen flugter med dit øre, eller om du kommer til at falde en lille smule sådan ind foran dig selv. Se om du kan rette dig op, så det foregår med armen langs øret. Og vi skifter til den anden side, så ned i en foroverbøjning. Skift til den modsatte arm, så den kommer øverst. Og stræk armen hen over hovedet. Eller langs hovedet, øret. Og en sidste gang, vi skifter. Ret dig op og før armen ned langs siden af kroppen. Godt. Så går vi lige så stille i gang med det egentlige PhysioFlow-program. Og vi starter med at have siden til videoen. Så
Så vend siden til. Og så tager du benet tættest ind mod mig. Før det bag ved modsatte fod og have kontakt med den yderste fodrand på det bagerste ben. Samme arm, som vender op mod mig, som benet er bagved, den strækker du op mod loftet. Og så laver du en sidebøjning. Og jeg viser det lige forfra. En sidebøjning her. Minder lidt om den, vi lige afsluttede opvarmningen med. Men nu kommer der selve strækket. Kommer helt ned fra foden, op langs siden og helt ud til fingerspidserne. Og læg mærke til din vejrtrækning, og læg mærke til dit tempo på bevægelsen. Hvor hurtigt kommer det til at gå for dig i dag. Se om du kan sænke tempoet ned i den her bouncende bevægelse. Og mærk vejrtrækningen. Godt. Og før armen ned langs siden af kroppen igen, og fold begge fødder ud, så du har kontakt med begge fodsåler. Så skal vi om på bagsiden. Vi har lige været på den ene side, nu skal vi om på bagsiden og arbejde. Så bøj en lille smule i tæerne, og så langt lige ryg. Bøj i hoften, og så kom ned, og så skiftevis bøje og stræk over knæene. Og du kan sætte hænderne på lårene eller have dem i hofterne, det bestemmer du selv. Og igen læg mærke til dit tempo her og din vejrtrækning. Og så kan du give slip på overkroppen og bare lade den komme ned og hænge her. Samtidig med at du fortsætter bevægelsen over dine knæ. Men giv slip på hovedet, giv slip på nakken. Og bare lad overkroppen synke ned. Og læg mærke til din vejrtrækning. Og fornem dit tempo. Det kommer jeg til at vende tilbage til igen og igen. Og lige stille. Kom ud af stillingen. Få overkroppen op i oprejst og lande med hovedet balancerende på rygsøjlen. Så skal vi om på forsiden. Nu har vi været på siden, bagsiden, og så skal vi på forsiden. Og det gør vi ved at benet tættest på mig. Før det lidt bagud, og så læg oversiden af foden ned mod underlaget. Så kommer der et lille smule stræk på forsiden. Og det du så skal gøre, det er, at du skal strække dine arme op, forlænge din overkrop op mod himlen, og så en lille smule bouncende bevægelse i bagoverretning. Og tænk på her, at du lige trækker halebenet ind under dig. Så den her kompression af lænden, den lige bliver lidt mindre. Igen læg mærke til din vejrtrækning. Læg mærke til, hvor du mærker strækket henne. Det kan være forskelligt fra person til person, men det kan faktisk også være forskelligt fra gang til gang, man laver øvelsen. Så længde opad og en lille smule bagover. Så vi får den her fornemmelse på forsiden, at det der strækket kommer. Vi bliver lige lidt længere tid i øvelsen. Den her bouncende bevægelse ind i strækket og lidt væk fra det. Godt. Og før armene ned langs siden af kroppen. Placer begge fodsåler i underlaget og lige lande. Og så skal vi tage de samme 3 øvelser til anden side, så jeg vender mig rundt. Og så hvis du gør det samme, så er det nemlig hele tiden benet tættest på mig. Du skal komme ind i stillingen med. Så modsat ben end før, og hvis du vender rundt, så benet tættest på mig.
Før det om bag modsatte fod. Ha' kontakt til fodrammen på det bagerste ben eller på den bagerste fod. Og så når du har balancen, så kan du strække samme arm op mod himlen og så lave en sidebøjning. Og hvis det er svært at holde balancen her, så kan det være en fordel lige at have en stol eller et bord, man lige kan støtte sig til, eller en væg eventuelt. Og der kan sagtens være forskel på, hvor god balance du oplever at have på de to sider. Sådan her rolige, bouncende bevægelse. Og igen tjek ind med din vejrtrækning. Først armen ned langs siden. Placer begge fodsåler i underlaget, cirka hoftebreddets afstand. Bøj en lille smule i knæene. Fold i hoften. Med en lang lige ryg, så vidt muligt. Så skiftevis bøj og stræk knæene. Så der kommer stræk på bagsiden nu. Og fornem din vejrtrækning her. Og hvis du har oplevelsen af, at din vejrtrækning bliver en lille smule begrænset undervejs, så kan det være, at du kommer til at gå lidt for langt ind i strækket, eller du kommer til at øge tempoet lidt. Så prøv at lægge mærke til, hvordan det er. Der skal være nogenlunde fri vejrtrækning. Eller hvad der er normalt vejrtrækning for dig. Og giv så slip i overkroppen, lad overkroppen hænge ned, giv slip på hovedet, bare lad toppen af hovedet pege ned i retning af underlaget, du står på. Og så fortsæt med at bøje og strække over knæene. Og lige stille komme ud af bevægelsen her, ud af stillingen, komme op og stå i oprejst stilling. Og lige lande. Og giv dig lidt tid til at lige at komme ind og fornemme, hvordan det er at stå her. Og så skal vi videre til næste sekvens, og der skal vi ind og stå med front mod hinanden. I bredstående stilling, og vi starter igen på bagsiden. Men hvor det før var knæene, der bevægede sig ind i den her bouncende bevægelse for at lave det her stræk, komme ind og ud af strækket, så er det næste øvelse her, der er det overkroppen, og vi skal ned i en foroverbøjning i bredstående, og kig lige på dine tæer og læg mærke til, at de peger lige frem, så hvis du har tendens til at lade tæerne pege lidt ud til siden, så prøv lige at se, om det føles okay, at du lige justerer dem ind, så de peger lige frem. Og så når du er klar til det, så kan du egentlig bare folde i hoften og komme ned med overkroppen og give slip på hovedet igen. Og så lave den her bouncende bevægelse. Som sagt, så er det ikke over knæene i den her øvelse, men i stedet for, så er det over overkroppen. Så lad overkroppen komme ned, bouncende bevægelser. Kom ned i et tempo, der passer til din rolige vejrtrækning. Og hvis der undervejs i den her video er nogle af øvelserne, hvor du tænker, dem vil du gerne have gentaget, jamen så spol tilbage og tag dem en gang mere. Nogle gange så er der nogle øvelser, vi lige falder over, som bare taler til os på en eller anden måde, som bare føles rigtig rare i vores krop. Godt, lige så stille kom op igen, op i stående. Og så skal vi ned og lave noget rotation, og vi skal ned og lave noget sidestræk igen. Og det første vi gør, det er, at vi bliver stående med den ene fod vinklet, som den er, pegende lige frem. Den anden, den drejer vi lige 90 grader, så den peger
op langs enden af underlaget eller måtten. Så bøjer du i det forreste knæ. Måske du lige har brug for at justere lidt mere længde på de to ben. Kom ned, så knæet er over hoften. Og så læg underarmen ned på det bøjede knæ eller låret. Og så stræk modsatte op mod loftet. Og så laver vi sådan en rotation, hvor vi fører armen op og en lille smule tilbage. Og det, der er vigtigt her, det er, at dit forreste knæ bliver ud over anklen, så du ikke kommer til at lade det gå med ind i den her rotationsbevægelse. Men rotationen sker op langs rygsøjlen. Igen bouncende bevægelser. Og læg mærke til, hvor stor bevægeudslag du lige skal have i dag. Og tillad, at det ikke behøver at være det samme som det, du havde for 3 dage siden. Og læg mærke til din vejrtrækning. Og fornem, at der måske er kommet mere varme i kroppen nu. Når vi arbejder med det her bindevæv, så kommer der godt med varme i kroppen. Og der kan også komme sådan nogle sus af varme næsten, og der er vi lige får løsnet og blødgjort noget af det, som kan være en lille smule fastlåst. Godt, før armen ned langs siden af kroppen, så skal vi arbejde med det forreste ben, hvor vi egentlig bare strækker det ud, og her må du gerne få armen op igen, og så bøjer ned i forreste knæ. Så strækker ud, og bøjer ned. Jeg bliver nede med min overkrop, så den flytter jeg minimalt på undervejs. Så bevægelsen foregår kun ned over det forreste knæ. Og igen til tempo, og hurtigt kommer du til at gøre det. Har du lidt travlt, enten i dine gøremål eller i dine tanker, så kan det være det, der afspejler sig lidt i det tempo, du laver øvelsen med. Godt. Sænk armen ned igen. Måske lige ryste den lidt, hvis der lige trænger til at komme lidt blod ned i armen, efter den har været løftet. Det forreste knæ, det lader vi blive bøjet som det er. Det bagerste, det sætter vi drejer lige bagerste fod, og så sætter knæet ned, og det her, hvor det kan være en god idé. Hvis du har brug for det, lige at have et tæppe under. Og så kom op i en low lunge. Og det vi skal gøre nu, det er, at vi skal have et stræk her på forsiden af det ben, hvor knæet er i underlaget. Og det gør vi ved, at vi lige så stille synker ned. Så vi fører overkroppen frem, synker ned i knæet og kommer lidt væk fra strækket. Og synker ned på ny. Nu er vi på forsiden, så her kan vi også sætte armene på. Så vi strækker armene op mod himlen. Kigger eventuelt en lille smule op, hvis nakken kan være med til det. Så vi arbejder på forsiden af kroppen her. Og du vil have armene op mod loftet. Du kan også prøve, om det føles godt for dig, sådan at føre dem ud til siden. Og du vil veksle med det. Og du kan også føre armene ned og bare have dem i hofterne. Så du bare arbejder med strækket ned omkring hoften. Og igen husk, mind dig selv om at trække halen en lille smule ind under dig, så du ikke strutter for meget med numsen. Godt. Vi skal udvide den her øvelse en lille smule. Det jeg gør, det er, at det ganske simpelt tager og drejer underbenet. Afhængig af hvor meget plads der er i hoften, så kan det være, at du kan få den ind i næsten 90 grader. Det kan også være, at du skal have den ud i 45 grader. Selve overkroppen, den lader vi egentlig blive med placeringen, hvor den vender mod fronten. Og så går vi ind i samme bevægelse. Det her med at synke lidt ned i den bagerste, eller synke ned i hoften, så der kommer et stræk på den bagerste, og den forreste den bliver så komprimeret.
Og igen kan du sætte armen på. Enten op mod loftet. Kig en lille smule op, hvis det føles okay. Eller ud til siden. Eller bare have hænderne i hoften. Det er helt okay. Gør hvad du har brug for i dag, og hvad der føles bedst. Godt. Lige så stille kom lidt ud af stillingen. Drej det bagerste underben ind på plads igen. De bliver nede på det bagerste knæ her. Men det vi gør nu, det er, at vi løfter lige tæerne fri på den forreste, strækker knæet. Og så lader vi overkroppen komme ned ud over det strakte ben. Og her kan du selv bestemme, om du vil lade overkroppen som synke sammen nedover, uden at holde overkroppen. Eller om det føles bedst for dig lige at lave en lille smule ret ryg. Og så er det igen overkroppen, der laver den her bouncende bevægelse. Ind i strækket og lidt væk fra strækket. Og når du står her, så kan du også arbejde med, hvilken retning din tær peger i. Så du sådan kan dreje hele benet helt op fra hoften, så tæerne kan pege ind mod midten. Eller de kan pege lige op, eller de kan pege ud til siden. Så kan du sådan stå og lege lidt med undervejs. Mærk din vejrtrækning og dit tempo. Hele tiden læg mærke til, hvad der sker i din krop. Hvordan det føles for dig. Også så du har en fornemmelse af, om du har brug for en pause. Også så du har en fornemmelse af, hvor dybt du kan gå ind i strækket. Hvis du oplever sådan en tanke om, at du skal lige lidt dybere, det kan du godt eller noget, så prøv at se, om du kan give slip på den tanke. Og så bare være med det, som det er, og acceptere, hvad din krop kan i dag. Godt. Sæt hele foden ned igen. Og kom op, så vender vi tilbage i den her low lunge. Så placer hånden nede ved knæet. Og så kan den hånd hjælpe med at holde knæet ude på plads. For det vi skal, det er at modsatte arm, den fører vi ind foran og bagud. Og så laver vi lige en rotation. Og du kan vælge at kigge ud efter den bagerste hånd. Hvis det føles bedre for din nakke, bare kig lige frem, så gør du det. Godt. Så vend overkroppen, så den peger lige frem. Placer begge hænder i underlaget, så skal vi tilbage i det, der hedder i hundestrækket. Så underdrej de bagerste tæer, så de er placeret i underlaget. Løft knæet fri, og så træk og skub det forreste fod ned. Så det kommer ned ved siden af den bagerste fod. Og så står vi her skiftevis og bøjer og strækker og tænker længde ind i kroppen. Længde helt ned fra håndroden og op til sædeknuderne, op til halebenet. Og skiftevis bøje og stræk. Og hvis du ikke kan få hælen helt ned til underlaget, så skal du slet ikke spekulere på det. Det gør ingenting, det er ikke det, det handler om. Det handler om, at du mærker et stræk på bagsiden. Godt. Placer så begge knæ i underlaget. Læg tæerne ned. Og lige sænk halen mod hælene. Og kom ned lige her og få et lille hvil, inden vi tager de samme øvelser til modsat side. Og fornem din vejrtrækning her. Fornem, hvordan din krop den hæver og sænker sig i takt med dine indåndinger og dine udåndinger. Og hvis du har en fornemmelse af, at du ikke helt har plads på forsiden til at trække luft ordentligt ned i lungerne, så kan du altid gøre det, at du lige lægger knæene en lille smule ud til siden, stadigvæk hvor tæerne er lagt sammen. Og så kan du måske få lidt bedre plads, eller opleve, at der bliver lidt bedre plads. Godt. Og forbered dig på, at vi nu skal op og stå og have det hele til modsat side. Så vi mødes op i bredstående med front mod
hinanden. Og det er her, hvor tæerne peger lige frem, så yderste fodrand flugter med enden på måtten. Og igen mærk efter, hvis du har brug for i dine hofter lige at give lidt anden plads ved at lade tæerne pege en lille smule, så gør du naturligvis det. Du kan også lege med det undervejs, så kan du mærke, hvordan strækket det forandrer sig, afhængig af, hvordan dit ben er vinklet her. Så tag en indånding, og så når du er klar til det på strakte knæ, lad overkroppen komme ned. Giv slip på hovedet. Og så er det overkroppen, der laver den her bouncende bevægelse ned mod gulvet, ned mod dine lår. Og giv slip på hovedet, eller forestil dig, at toppen af dit hoved har sådan en lyskage, når du kaster ned på gulvet. Så du skal ikke løfte dit hoved og din nakke og din halsmuskler skal ikke arbejde lige nu. De kan næsten slappe helt af. Og fornem dit tempo og fornem din vejrtrækning. Og igen, hvis du møder en eller anden tanke om, at du skal gøre det på en bestemt måde, eller du skal opnå noget bestemt, så se om du kan slippe tanken igen. For det er ikke lige nu, du behøver at gøre det på en bestemt måde, eller have tanker om, at der er en rigtig måde at gøre det på. Hold lige så stille, kom op igen. Så skal vi have de samme øvelser, som vi havde før med rotationerne til modsat side. Så den her gang, der er det den her fod, der bliver på sin plads, og den modsatte, vi drejer 90 grader. Bøj i forreste knæ, armen ned på låret. Åbne op, og så lave en rotation, hvor du åbner brystet op og roterer en lille smule bagud. Forreste knæ bliver på plads inden over forreste ankel. Og læg mærke til din vejrtrækning. Hele tiden lige tjek ind med vejrtrækningen. Tjek ind med, hvordan kroppen føles. Og justere ind undervejs, hvis du mærker, at du har fået benene for langt, eller fødderne for langt fra hinanden, eller de skal længere væk fra hinanden, så juster ind. Godt. Før armene langs siden, lige ryster lidt. Og så skal vi ind i den her, hvor vi strækker det forreste knæ. Vi bliver nede med overkroppen, og har endda også armen løftet op igen. Og så bøjer vi forreste knæ. Stræk og bøj. Fornem det stræk, der måske kommer her lidt på indersiden af låret. Og fornem, hvor langt nede du kan have din overkrop. Og mærk varmen i kroppen. Mærk, at der måske er noget, der begynder at stå og sidre. Det gør ingenting. Det er bare musklerne, der arbejder. Og så forbereder du på, at vi skal ned i en low lunge, så have dit tæppe i nærheden. Før armene langs siden, lige ryst en lille smule. Bøj i forreste knæ. Og det bagerste knæ sænker du ned i underlaget og kommer ned i en low lunge. Så er vi tilbage med at have stræk på forsiden her, hvor vi trækker halebenet en lille smule ind under os, så vi ikke strutter med numsen, men lige trækker ind og neutraliserer eller stabiliserer bækkenet. Og så laver den her bevægelse, hvor vi synker ned i hoften, får stræk på den ene, og får kompression på den forreste. Igen kan du sætte armen på, hvis du synes. Læg nakken lidt tilbage, hvis det føles okay. Eller eventuelt have armen ud til siden. Prøv at lege lidt med det igen her. Og det kan være, at du har en oplevelse af, at der er en anderledes plads. Måske der er mere plads, måske der er mindre plads til at synke ned i hoften her.
Og uanset hvad, så er det ganske naturligt. Helt normalt, der er forskel på højre og venstre side. Og hvis der ikke er forskel, så er det altså også helt naturligt. Og læg mærke til din vejrtrækning. Samme altid. Jeg lovede, jeg ville nævne det hyppigt, og det gør jeg. Mærk varmen i kroppen. Mærk strækket her. Fornem, hvordan kroppen langsomt bliver mere blødgjort. Og før så armen ned langs siden. Drej underbenet på det bagerste ben ud til siden, og igen mærk efter, hvor meget har du plads til i hoften. Skal den helt ud næsten at ligge i 90 grader, eller har du brug for lidt mere plads i hoften? Og når du har fundet det rigtige sted, så går du bare i gang med igen at synke ned i din hofte. Og sæt armen på. Og lige fornemme, hvordan strækket ændrer sig måske en lille smule, når vi nu lige har drejet underbenet ud til siden og på den måde åbnet lidt mere op i hoften. Godt, og før armen ned langs siden. Før underbenet tilbage ind på plads. Stræk det forreste ben. Lad tæerne pege op mod loftet. Og så lad overkroppen komme ud over det strakte ben. Bouncende bevægelser med overkroppen. Og igen kan du prøve at lege lidt med, hvordan føles det, hvis tæerne peger ind mod midten, op mod loftet eller ud mod siden. Det kan også være, at du har også her en oplevelse af, at du kunne komme længere ned på den anden side, eller det er den her side, hvor du kan komme længst ned på. Prøv at bruge fysioflowen til at være nysgerrig på, hvad du mærker i din krop, og hvad den fortæller dig. Læg mærke til dit tempo. Det er ikke unaturligt, at vi nogle gange får lidt højt tempo på. Og når du opdager, at du har det, så bare vend tilbage til den her rolige tempo. Godt. Ret overkroppen op igen. Sæt hele forreste fod ned i underlaget en gang til. Og så kom op og være i oprejst stilling med overkroppen. Og så have hånden ned på forreste knæ. Hånden hjælper med at holde knæet ude på plads. Og så åbne op og rotere med modsat. Og læg mærke til, hvor langt du skal komme i rotationen. Det handler ikke om at få armen langt bagover. Det handler mere om at få hele overkroppen til at følge med. Så det er en rotation i rygsøjlen, og ikke bare et stræk i skulderen. Godt. Og et par gange mere, inden vi skal tilbage op i hundestrækket, det her omvendte V. Så før armen ned langs siden, vend overkroppen frem, placer begge hænder i underlaget, underdrej de bagerste tæer, løft knæet fri, og så skub eller træk det forreste fod tilbage, og kom ind i hundestrækket her. Skiftevis bøje og stræk over knæene, tænk længde ind i ryggen, helt ned fra håndroden og helt op til sædepinene. Og
Så tager vi lige et lille hvil igen, så sæt begge knæ i underlaget. Tænk på, om du gerne vil have lidt afstand imellem dine knæ. Lad stortæerne blive samlet, og så kom ned og hvile dig her eventuelt med hænderne under panden. Og så lige give dig selv en lille pause og mærke, hvordan kroppen føles efter de her stående øvelser, som vi har været igennem. Nu skal vi ind i de knæ 4 stående øvelser. Så nu kravler vi lidt tættere på jorden eller på underlaget, end vi har været indtil nu. Fornem, at du kan tage nogle gode indåndinger her, og give helt slip på dine udåndinger. Og det må gerne gøres med et lille suk, hvis det føles okay for dig. Og husk på, der er ingen, der kan høre dig, så du kan bare larme alt det, du har brug for. Giv helt slip på dine udåndinger, og giv plads til ny luft, der kan komme ned med frisk ilt. Og skub dig så fra med knæene eller med underbenene og kom op i knæ 4 stående. Håndled nogenlunde under skulderled og knæ under hofte. Og hvis du kan mærke, at du skal justere en lille smule anderledes, så gør du bare det. Så starter vi med koen og katten. Og koen og katten, det er en øvelse, hvor katten den skyder ryg, og koen den svejer, så katten trækker halen ind under sig og skyder rygsøjlen op mod himlen, skubber skulderbladene væk fra hinanden og stemmer godt imod underlaget. Og koen den svejer med ryggen og står og kigger frem, eller i hvert fald lidt nedad. Og så tilbage ind i katten. Og det kan være, det passer med din udånding her, hvor du ånder komplet ud, mens du går ind i katten. Og så trækker du luft ned i lungerne på vej ind i krogen. Og så gør vi lige det her bare i hver mands tempo. Lige for lidt bevægelighed ind i rygsøjlen. Og det kan være, at du har en fornemmelse af, at det kunne være godt lige at lave sådan et lille vrid også. Så endelig lad bevægelsen blive lidt mere fri, hvis du mærker, at det føles godt i din ryg. Og så mødes vi inde i en neutral stilling, midterpositionen mellem koen og katten. Og så skal vi tråde nålen, og det gør vi simpelthen ved, at du tager hånden, der er længst væk fra mig, og så fører du den ind under den modsatte hånd, og så kan du komme ned, eventuelt at ligge på skulderen, på siden af hovedet, og så kan det være, at den hånd, der er i underlaget, lige skal flytte sig lidt. Og læg mærke til, om du kommer til at trække skulderen op til øret, og se om du kan få lidt afstand på her. Kom ned og hvile, og så er vi faktisk inde i en rotation af rygsøjlen. Men nu er det jo Physio-Flow, så vi vil gerne have den her bouncende bevægelse på. Så det gør vi simpelthen ved at tage hånden, der er i underlaget, og så lige så stille skub frem med den, så du kommer lidt mere op og ligge oven på dine skuldre, og får lidt mere rotation. Og fornem din vejrtrækning også her. Fornem tempoet på din bevægelse. Og læg mærke til, om det føles okay for din nakke. Og hvis du mærker noget, der ikke føles som det skal, eller du er bekendt med, at det her det ikke er godt, så husk, at du trækker dig ud og tager en pause. Du kan altid lægge dig ned med numsen mod hælen og tage en hvilestilling, der er nede i det, der hedder barnets stilling. Lige stille kommer ud af den her nål. Og så skal du tråde til modsat side. Nu kommer vi til at ligge lidt med ryggen til hinanden, men du har lige været i øvelsen, så du kender den godt modsatte hånd. Hånden tættest op mod mig. Før ind under armhulen på den anden. Læg skulderen ned på gulvet og kom ned og læg den med siden af hovedet også. Læg mærke til, om skulderen bliver trukket op til øret.
Og når du er klar til det, så kan du lave den her øgede rotation ved at skubbe frem med den hånd, der stadigvæk er i underlaget. Rolige bevægelser. Stille tempo. Læg mærke til vejrtrækningen, at der stadigvæk er plads til, at du kan få luft godt ned i lungerne. Og lige så stille kom ud af stillingen igen og kom ned og læg på maven. Så kom ned og læg på maven, og så skal vi lige ind i kobra. Vi skal lige en lille smule på forsiden, og en kobra, den kan du lave ved, at du lægger hele underarmen ned i underlaget, og så løfter du overkroppen fri. Du kan også lave en lidt mere, en større kobra, ved at du lige placerer hænderne lidt længere nede, og så løfter du overkroppen fri. Og den her kobra, nu er det jo Physioflow, den danser, så vi laver sådan en vrid i overkroppen. Og igen her kan du også lægge nakken lidt tilbage, hvis der er plads til det. Og få et stræk på forsiden af halsen. Og læg mærke til, om dine skuldre de kravler op til ørerne. Og så ellers sænk dem væk igen, når du bliver opmærksom på det. Og lige så stille komme ned igen. Og for nogen kan det godt være lidt hårdt for lænden, og der kan det være en god idé at lave den lille kobra og blive hernede. Hvis du lige har brug for at rette lænden ud efter den her bagoverbøjning, så kan du altså lige komme op i barnets stilling. Og ellers så gør vi klar til at skal ind i firtallet. Og firtallet, det er en øvelse, hvor vi bare fører hoften ud cirka 90 grader. Knæet i 90 grader, og hvis du kan vinkle ned i anklen, lige flekse anklen også. Men det du vil opleve her, det er, at hoften den bliver løftet. Og så bruger vi egentlig bare vejrtrækningen og tyngdekraften til lige så stille og synke længere ned og tillade, at bindevedet det giver sig. Så der kommer lidt mere plads i hoften. Du kan synke hoften lidt længere ned. Det her er en mere passiv stilling. Vi kan gøre den lidt mere aktiv, lidt mere Physioflow-agtig ved at lægge os op på underarmene. Og så kan det være, at du kan mærke, at der sker en lille ændring i det stræk, der kommer. Så kan du også her arbejde lidt med overkroppen fra side til side. Og få en fornemmelse af, at det kan være, at du lige skal lave bevægelsen på en bestemt måde for at mærke, at der kommer lige en lille smule øget stræk ned omkring hoften. Når du tænker, det vil være nok, så lægger du bare benet ned på plads igen, kommer ned med overkroppen først, og så fører benet ned på plads. Og hvis du har lyst til at ligge længere tid i den her stilling, så sæt videoen på pause. Og så kan du blive lidt længere tid ind i den. Vi flytter lige opmærksomheden over til modsatte ben. Så modsatte ben ud cirka 90 grader i knæ og i hofte. Og fornemme det her med, at så bliver hoften lige løftet lidt op fra underlaget. Og så bruger vi bare igen vejrtrækningen. Fornemmer, at vi kan trække luft ned omkring det her område i hoften. Og så på hver udånding kan du fornemme, forestil dig, at du kan synke lidt længere ned. Når du synes, du er kommet godt ind i stillingen, så kan du komme op på din underarm og mærke, hvordan det ændrer strækket her. Og så kan du også lade overkroppen bevæge sig lidt fra side til side og rotere en lille smule. Stræk den bagover. Mærk, hvad der føles godt nede i din hofte. Og igen, hvis du gerne vil blive længere tid i den her stilling, som er lidt mere passiv, så sætter du bare videoen på pause og starter igen, når du er klar til at skal videre. Så sænk overkroppen ned på underlaget og stræk benet ud. Vi kommer ned og lande her på midten, eller på forsiden af kroppen. Og så sæt hænderne i underlaget ned omkring skulderen, lige under skulderen. Og så skub dig op
Og kom lige tilbage i barnets stilling her. Og så skal vi op og sidde, og vi mødes i skrædderstilling. Og her er det okay, hvis du gerne vil have et tæppe lige under din sædeknude, og for lige at løfte bækkenet lidt op, så gør du bare det. Læg til at starte på, læg mærke til, hvorfor et ben der er forrest, fordi når vi har været øvelserne igennem, så skifter vi, laver samme øvelser, men hvor det er modsat benstilling. Godt, så lige lande her. Tag kontakt til underlaget med dit sæde, og fornemme, hvordan det føles at sidde her med nogenlunde ret ryg. Og mærk efter, hvordan det føles i hofter. Så tager vi en indånding, og så på udånding, så lægger vi højre hånd på venstre knæ og roterer over mod venstre side. Tager en indånding her, og på udånding kører til modsat side. Indånd her, og udånd. Det gør vi lige en gang mere til modsat side. Så har vi lige fået en lille smule rotation tilbage ind i ryggen. Så stræk det ene ben ud. Lad modsatte fodsål flugte med indersiden af låret. Tag en indånding og tænk længde ind i overkroppen. Og så på udånding lad overkroppen komme ud over. Igen her bouncer vi, så vi er på bagsiden. Nu mærk din vejrtrækning. Og fornem dit tempo. Og slip alle tanker om, at du skal præstere noget, at du skal opnå noget, at du skal gøre noget på en bestemt måde. Lige nu der er det bare bevægelse ind i kroppen. Og en accept af, hvordan kroppen har det i dag, og hvad den kan i dag. Nu er vi meget nede i en foroverbøjning her i hoften, og vi skal lige inden vi skal ind i næste stilling, så skal vi lige have strukket den her hofte ud, og det gør vi ved at rette overkroppen op. Så sæt dig op. Modsatte hånd af det strakte ben, placer den bag dig. Og så brug den bagerste hånd og det bøjede ben til at strække overkroppen op, og så ræk bagud, så du får godt stræk på forsiden af den hofte, der lige har været helt foldet sammen. Og så sæt dig ned igen. Benet det bliver ved med at have strakt, og så placerer du modsatte fod på den modsatte side af det strakte ben. Grib fat om det bøjede knæ, og så roter rundt. Og her, der laver vi en bouncende bevægelse, så lidt ind i strækket, og lidt væk fra strækket igen. Tænk længde ind i overkroppen. Så kom frem og sidde med overkroppen pegende lige frem og kom tilbage ind i skrædderstilling. Samme benstilling som du startede med. Og tag en indånding og tænk længde ind i overkroppen. Og så på udånding, så lader overkroppen komme ned ud over de foldede ben. Og lad hænderne kravle frem foran dig. Og måske du kan bruge hænderne til sådan at trække dig lidt længere ned. Læg mærke til, hvad der sker i dine hofter i den her stilling. Og vi bliver lige et kort øjeblik i stillingen nu. Husk den bouncende bevægelse lidt ind i strækket og lidt væk fra strækket igen. Og lige så stille med hænderne, kravle tilbage og komme op og sidde i oprejst stilling. I lande her. Og så bytter vi. I lander her for en fornemmelse af, hvordan det er at sidde her med modsatte ben foran. Og så stræk benet ud med en lang lige ryg. Lad dig folde ud over og give slip på hovedet og give slip på ryggen. Og så med bouncende bevægelsen med overkroppen ned i retning af det strakte ben. Og måske du her kan mærke forskellen mellem højre og venstre side også.
igennem din vejrtrækning. Gode dybe indåndinger, og måske du kan forestille dig, at du på hver udånding kan komme en lille smule dybere, hvis det føles okay på bagsiden. Godt, og ret overkroppen op. Placer modsatte hånd lidt bag dig. Og så kom op på det bøjede knæ eller bøjede ben og stræk overkroppen bagud. Lav en godt stræk på forsiden af de ben, der lige har været bøjet. Eller hofte, der lige har været bøjet. Godt. Modsatte ben, placer det på ydersiden af det strakte ben. Grib fat omkring det bøjede knæ med din underarm. Og så roter i retning af det bøjede knæ. Eller den side. Bouncende bevægelser. Ind og ud af strækket. Og kom tilbage frem med overkroppen. Tilbage ind i skrædderstilling. Og tænk længde ind i kroppen, og så lad dig folde forover. Ud over de foldede ben. Og lad armene strække frem foran dig. Nu brug eventuelt armene til at komme ind i den her bouncende bevægelse. Lige så stille, kom tilbage op. Og husk på, hvis du gerne vil være længere tid i en af stillingerne, så bliver du bare i stillingen længere tid. Nu har vi haft rigtig meget bøjning i hoften. Vi skal lige ned på siden og ligge, for lige at strække de hofter lidt ud igen. Så kom ned og læg på siden. Det nederste ben, det kan du lige bøje, så det støtter og hjælper dig med at holde balancen. Og så kom ned og læg på din underarm. Grib fat omkring anklen på din øverste fod. Og så lad knæet pege ned i retning af fodenden. Og stræk hoften ud. Hvis det er svært at nå foden, så kan det være, at du har et chippetov eller et eller andet, du kan bruge et tørklæde eller noget, som du kan bruge som forlænger på din arm. Eller af din arm. Og det kan også være, at du kan prøve at lege med, om knæet det peger op mod loftet, samtidig med at du strækker hoften. Eller om det peger parallelt, eller om benet er parallelt med gulvet, eller knæet peger lidt ned i underlaget. Det giver lidt forskellige fornemmelse af strækket, afhængig af, hvordan du placerer vinklen på dit ben. Godt, og lige så stille, giv slip. Og kom op på den anden side. Og kom ned og læg. Det nederste ben, det bruger du til at skabe balance. Det øverste griber du fat med hånden omkring anklen eller svangen. Og så strækker hoften ud. Lad knæet komme i retning eller pege i retning af fodenden. Og igen kan du lege med vinklen på dit ben. Peger knæet op mod loftet. Flugter det med gulvet. Eller peger det ned mod loftet. Igen, læg mærke til din vejrtrækning. Og lige ved at glemme den. Godt. Og fornem det her stræk på forsiden. Super. Lige så stille slip. Og så kom ned og læg på ryggen. Sidste øvelse inden afspænding. Men ned og læg på ryggen. Stræk det ene ben. Og så det modsatte. Placer foden af modsatte ben lige over knæet på det strakte ben. Grib fat omkring knæet med modsatte hånd. Og så med skulderbladene i kontakt med gulvet. Så træk knæet ud til siden, så du kommer ind i sådan et vrid af rygsøjlen. Og så kan vi bounce igen, så du ligger og trækker knæet lidt ned mod underlaget og giver slip. Og læg mærke til, om dine skulderblade er i kontakt med underlaget, eller om de også slipper, eller den ene af dem slipper en lille smule. Og så kan du kigge i modsat retning,
Så du skaber rotation i hele rygsøjlen, også op i nakken. Og fornem din vejrtrækning. Fornem det her vrid, der kommer, det her stræk, der er omkring rygsøjlen. Og lige så stille kom ind og læg på ryggen igen. Placer foden i underlaget, lige kom ind og lande her i mellemstilling. Bøj modsat ben og stræk det ben, der først var bøjet, og så placer foden lige over knæet på det strækte ben. Grib fat med modsatte, og så roter ud til siden. Bremsende bevægelser, læg mærke til skulderbladene. Hvad sker der i den øvre del af ryggen her? Fornem vejrtrækning. Og gå kun så langt ind i strækket, som det er behageligt for dig. De fleste synes, det her det er en behagelig fornemmelse i ryggen. Men hvis det ikke er gældende for dig, så lad være. Spring over. Kom ind på ryggen igen. Måske lige sæt begge fødder i underlaget, og så lige pres lænden ned i underlaget, så du sådan lige kipper dit bækken. Og lige får kontakt der. Sådan. Så det vil være tid til afspænding, så du må tage tæppe på dig, sokker på, trøje på, hvad du nu har brug for. Og så kom ned og læg på ryggen. Og så laver jeg en lille kort afspænding til dig. Og hold op, jeg lovede det hver 45 minutter, men jeg kan se, at det er blevet meget længere tid. Sådan kan nogle gange gå jo. Men kom ned og læg. Og fornem kontakten til underlaget på hele din bagside. Fornem din vejrtrækning, som du lægger her. Fornem, hvordan kroppen hæver og sænker sig med dine indåndinger og dine udåndinger. Og prøv at blive opmærksom på, hvor du mærker din vejrtrækning henne. Fornemmer du den nede i maveregionen? Er det der, den bevæger sig, kroppen? Er det omkring solar plexus? Op i brystet? Op ved skuldrene? Helt op ved halsen? Det kan også være om på ryggen. At du har en fornemmelse af, at der kommer et pres nedad mod underlaget, du ligger på. Og fornem den tyngde, der lander i kroppen på hver udånding. At du kan give slip og lade underlaget bære dig. Og fornem tyngden i dine ben. Og dit sæde. Og din ryg. Og dine arme. Og dit baghoved. Lad dig synke ned. Giv slip. Lige nu er der ikke noget, du skal. Der er ikke noget, du skal gøre. Der er ikke noget, du skal nå. Lige nu er du bare her. Og tillader at integrere de bevægelser, du lige har lavet den sidste time. Og lige at lande med den ro, der breder sig. Og her må du gerne blive liggende på egen hånd i nogle minutter endnu. Hvor lang tid du end har brug for. Men herfra vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du trænede sammen med mig i dag. Og have en rigtig